det bliver så optaget på e-stack. Og bliver uploadet på flere dage. You're feeling good up there? Oh god, I skal bare se, hvis I sender noget hashtag. Det er så underligt. Mig og min ven her er ny. Vi laver en til gaming-kanal. Ja. Den er kan nok sige til, når den kommer ud. Ja, vi skal også bruge en hel gaming setup. Og sådan noget koster mange penge. Jeg har kun 27. Jeg har kun 88. Jeg mener vi har nok til en gaming setup. Vi ses.